mere privat sted, hvor vi kan tale sammen? Det kan vi da godt finde ud af. Du skal ikke tage tøjet af. Vil du hellere gøre det? Vi skal ikke have sex, vi skal bare tale sammen. Okay. Hvad hedder du? Sapphire. Hvad er dit navn? Nej. Kom nu, vi kan gøre ligesom du har lyst til. Jeg ved, at din veninde blev slået ihjel. Jeg hedder Susanne Jørgen. Jeg er psykolog, og jeg lever af at tale med folk. Så de får det bedre. Ja. Så lidt ligesom mig, bare uden sex. Nej, det tror jeg ikke helt er det samme. Så kom her. Hvorfor? Sæt dig her. Sæt dig. Ja. Jeg behøver ikke engang tale med mine klienter. Lad nu være med det der. Bare det, jeg rører dem. Få dem til at få det bedre. Men du er min psykolog, så nu fortæller jeg dig en lille historie. Okay. Sidst jeg sad her, der knæppede jeg en gammel mand med guldtænder. Men så pludselig så begyndte jeg at græde. Og så spurgte jeg ham, om han ikke ville tage mig hårdt bagfra og komme mit hår. Din tur. Hvad skal jeg? Fortæl noget. Noget ubehageligt. Ligesom min historie. Jeg har engang haft sex med min datters idrætslærer. Efter et forældremøde. Jeg havde brødkrummer stedende fast på ballerne og rundt i røven. Kom nu. Det skal være ubehageligt. Jeg har engang haft min datters mor deroppe i mig. Det lyder heller ikke særlig rart. Nej. Nu stoler vi på hinanden, ikke? Men jeg sagde, jeg så var bare fra en film.